skal jeg have et prøvemiddel? Nej, det er fint nok. Jo, hvis... Må jeg lige prøve på en anden måde? Det ser for dumt ud, det her. Skal man have den i munden hele tiden? Nej, under den store. Skal jeg bruge mig inden her? Du starter, Du starter. Nej, Fiverr starter. Okay. Inst. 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 Det er hårdt, jo. Det er så meget doks i hår, så jeg kan ikke mærke det meget. Ned med nakken. Jeg er sgu da bange for det her. Au! Det går ikke hårdt, det her. Så gør det da lige så hårdt for ham bare. Kom nu.